Og så får vi Isabella og Freja med igen. Nu skal jeg like alle mine film ude på YouTube. Med mine to søde kaniner, Isabella og Freja. Helt op på 11.000 like, og så vil jeg blive rigtig glad. Hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mente det med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så, I ved det. Lige til billederne, som rejser og Freja. Og så får de til billederne ud. Sammen med Freja. Og nu drikker Freja vand. Så vi lige får Isabella og Freja med igen på egen film. Så rent Freja ind. Nu får vi både Isabella og Freja med. Og Freja, hun er lige gået på toilet. Så nu ved I også det. Sådan der.